Goddag og velkommen til Bag om Nyhederne, podcasten om nyheder, der er glemt, underbelyst eller misforstået. Det er i dag fredag den 1. november, og for dem af jer, der måtte kigge med i stedet for bare at lytte med, kan se, at vi sidder i et noget anderledes setup, end vi plejer. I dag kører vi nemlig Bag om Nyhederne online, fordi vi er ved at få renoveret vores lokaler i Sebers. Der bliver malet, og det legendariske Sebers-gulvtæppe, som dem er, der har været til arrangementer hos os, vil kunne genkende, der har ligget der siden, i hvert fald siden 2009, hvor jeg begyndte at komme i huset. Det bliver nu udskiftet, så det er store sager, men vi kan ikke være, simpelthen ikke være på kontoret, og derfor kan vi heller ikke lave Bag om Nyhederne på kontoret. Men i dag, der har jeg mit gode panel med mig, nemlig Mia Amalie Holstein og Otto Brøns Petersen, som plejer at være ved min side. Jes kan ikke være her i dag. Han er taget til USA for at se, at valget går ordentligt for sig. Så det er kun os tre, der er her i dag. Og jeg vil i al beskedenhed, som vikaren for helvede, som vært her, lægge ud med at tage et punkt, som jeg har fundet i løbet af ugen, som jeg synes i den grad er både underbelyst, eller måske i stedet underbelyst. Og det er, at henvisningerne til privathospitalerne styrtdykker. Det var en nyhed, der var i Berlingske. Det er virkelig ikke nogen sådan voldsomt stor nyhed, en lille artikel, hvor der sådan set bare står, at det går tilbage med antallet af mennesker, der bliver behandlet på privathospitalerne. Og derudover så er det sådan, at det er der så ikke så meget at gøre ved, men på trods af, at ventelisterne de endnu ikke er tilbage på det niveau, som de var før corona. Det vil sige, at der er altså nogle regioner, der holder på patienterne, som de kunne sende til privathospitalerne for at blive behandlet hurtigere, som de simpelthen holder på af økonomiske årsager. Jeg synes, det er ret vildt, at det ikke får mere opmærksomhed, og der ikke er et større rammeskrig over det her. Det er jo simpelthen mennesker, der går glip af behandlingen, hvor man ellers kan se, at hvad man ellers kan se af mediedækning af skandaler i sygehussektoren, så synes jeg, at det her er kraftigt underbelyst. Jeg undrer mig også over, at der ikke er flere politikere, der er ude på den her. Der kører i øjeblikket forhandlinger om sundhedsreform. Jeg tænker da i hvert fald for de borgerlige partier, ville det kunne være en oplagt mærkesag at få noget på det her område. Regeringens forslag til sundhedsreform er fuldstændig stort set blottet for initiativer, der vedrører de private sygehus, og i det hele taget enhver form for udfordring af de offentlige sygehuse. Man har nogle udmærkede forslag på privatpraktiserende læger, som vi har talt om tidligere, og på en række andre områder, men sygehussektoren går fuldstændig under radaren i forhold til den her reform. Så derfor kunne det jo være et oplagt område at kigge på og sige, hvordan kan vi i højere grad få privathospitalerne i spil. Det sker bare ikke, og der er ikke det her sædvanlige rammeskrig, som der sker på sundhedsområdet. Og hvis jeg skulle lægge ud med et bud på en forklaring, så kan jeg glæde mig til at høre, hvad I andre tænker om sagen. Så kan man sige, altså det er lidt svært at finde skurken i det her setup. Det er klart, det er regionerne, men de agerer jo sådan set bare i forhold til, at de har et lokalt budget, og det vil de gerne have til at hænge sammen osv. Og regeringen har jo ligesom udlagt ansvaret til regionerne, så er vi i den her situation, der typisk er på kommunalområdet og regionale område i Danmark. Nemlig, at der er ikke rigtig nogen, der har det endelige ansvar for, at det går, som det går. Fordi det er en god måde at begrænse væksten i udgifterne på, at hvis der er problemer, så er det ikke regeringen, der er ansvaret for at tilføre flere penge, og regionen kan sige, at vi har ikke fået penge nok fra regeringen. Men der handler om at levere kvalitet i ydelserne, så det er måske ikke verdens bedste setup. Og det var måske også noget, man burde have kigget på, når man nu laver en sundhedsstrukturreform. Men jeg kunne tænke mig at høre, hvad I andre tænker om det. Hvad med dig, Mia? Du ved også en masse sundhed. Jamen, jeg er helt rystet over det, altså typisk set, fordi jeg har jo siddet med sundhedsområdet tidligere og netop set på priserne på privathospitaler i forhold til de offentlige hospitaler. Det var egentlig affødt af, at Finansministeriet, tror jeg det var, hvis jeg husker rigtigt, så lå sådan der aftale om, at skulle sendes mere og mere ud til privathospitalerne. Så blev jeg bare nysgerrig på, gør vi egentlig det? Så jeg ringede det er måske nok svært 10 år siden, men jeg ringede til Finansministeriet og sagde, bliver der sendt mere ud til privathospitalerne? Og sagde de, det kan vi ikke svare på, vi kan ikke få oplysningerne ud af Danske Regioner. Jeg spurgte dem også, hvad koster det egentlig, når I bruger de her privathospitaler? Det kunne de heller ikke svare på. Så ringede til Danske Regioner og sagde, de oplysninger, dem indsamler vi simpelthen ikke fra vores lokale hospitaler, så vi desværre ikke svare på spørgsmålet. Jeg ringede også til Sundhedsministeriet og tænkte, de måtte da måske også have lidt øje for det. De kunne heller ikke få tallene ud på det. Så i virkeligheden var der tre instanser, der sad og
var helt blinde over for, hvad det kostede. Og det, jeg så satte mig for, det var at kontakte hver eneste privathospital og få alle deres priser og mængder, fordi det er jo ikke et indviklet regnestykke, som sådan at regne ud, hvad koster det egentlig på privathospitalerne. Jeg kan huske, det var en sej omgang. Altså først var det sådan, det er jo vores eneste konkurrenceparameter mere, det skal du da ikke have oplyst. Jeg lavede en masse fortrolighedsklausuler og alt muligt, man kun oplyse gennemsnitstal. Men fik så fat i det hele, altså hvor jeg helt på DRG-kode kunne sammenligne, hvad man laver på et privathospital, hvad man laver på et offentligt hospital. Og det viste, det var, at prisen på et privathospital i gennemsnit på det tidspunkt lå på 48% af, hvad det tilsvarende behandling koster på et offentligt hospital. Hvilket burde tilsige, at man sendte mere og mere ud, fordi det betyder jo de facto, at vi kan få dobbelt så meget på de enkle operationer, de lavede, det var sådan noget helt enkelt, ikke? Kunne få dobbelt så meget sundhed for pengene, og det må vi jo alle sammen være interesseret i. Og så er der en masse folk, der siger, ja, men det er jo også, hvad er det for nogen, der arbejder derovre? Sådan noget. Det er jo de samme læger, der bijobber. Der er en masse, der siger, nej, de tager alle de lette. Nej, i gennemsnit tager de samme. Altså, der er simpelthen ikke nogen gode argumenter. Det eneste argument, jeg mødte, som egentlig kunne forklare på et eller andet niveau, hvad der sker, altså hvorfor at man føler, at man reagerer logisk, både inde i regionerne og ulogisk også på privathospitalen, det er, at de sammenligner marginalomkostninger med totalomkostninger. Det vil sige, på hospitalens side siger, at hvis vi lægger én patient ekstra ud, så kan vi gøre det næsten billigt, fordi operationsstuen er her i forvejen, lægen er her i forvejen, alle er her i forvejen, det koster næsten ikke noget at lave sådan en knæoperation. Og på et privathospital, der er det meget dyrt, fordi der skal de have alle, altså alle omkostninger med. Men den rette sammenligning, når man skal tænke over, hvor placerer vi operationer henne i et hospitalsystem, det er jo selvfølgelig en fair sammenligning, det er at sammenligne totalomkostninger med totalomkostninger, og der taber de offentlige altså. Så når jeg ser sådan en her nyhed, altså jeg er jo næsten blevet, det er jo sådan nyhedstræt, fordi det er jo ikke første gang, men jeg ser sådan en nyhed, der er så deprimerende og nedslående, at man simpelthen prøver at udfryse de der privathospitaler, selvom de leverer godt ind til vores sundhedsvæsen. Så sidder jeg bare og tænker, altså hvor er det brandærgerligt, at vi lader ideologi stoppe, fordi det handler simpelthen bare om at få mest for sundhedskronerne, og det kan man få på en anden måde. Mm. Jeg kan måske så lige tilføje, at siden du kiggede på det, kiggede på sundhedssektoren og de private hospitalernes priser, der er jo sket det, at der har været en massiv ressourcetilførsel til de offentlige hospitaler, uden at produktiviteten er steget, hvad den jo går frem til 2018. Det betyder, at man fra 2019 og frem til i dag er blevet cirka 8% flere ansatte på hospitalerne. Uden at der for alvor, i hvert fald frem til 2023, kom mere produktion ud af det. Nu er produktionen på vej op, af naturlige årsager. Det er svært, når man har fået så mange ressourcer, så på den tidspunkt skal det også begynde at give sig. Men stykprisen må jo alt andet lige være steget. Til gengæld, så har man, fordi man har lovet privathospitalerne flere behandlinger i forbindelse med afvikling af ventelister, presset deres priser ned. Så det gab, du snakker om, ud fra enhver logisk henseende, være blevet større, i den periode, der er gået. Og så er der en anden ting, fordi man kan sige, jamen noget af det her bunder jo også i, man kan sige, de sammenligner totalomkostninger og marginalomkostninger, det er jeg fuldstændig enig i, men meget af det beror jo også på, at man på regionsniveau har lavet decentrale budgetter for de enkelte afdelinger, eller behandlingsenheder. Og det på mange måder sådan økonomistyringsmæssigt kan jo være en ganske udmærket idé, men de har naturligvis ikke de totale omkostninger liggende ude decentralt. Så her tror jeg i virkeligheden, hvis man skal have løst det her problem rent politisk, skal man gå ind og lave en anden styringsmekanisme for det her. Reelt set, hvor man siger, hvad må det koste den enkelte afdeling, når de afleverer en patient til et privat hospital. Og man kunne sagtens tænke i alle mulige andre former for økonomimodeller, hvor det måske var en 50% for den enkelte afdeling, og så en 50% for regionen som helhed. Det er en model, man kender fra straf på skattestop og budgetoverskridelser og andet. For ellers tror jeg aldrig, at man kommer det her problem til livs, for det ligger grundlæggende i den måde, man også styrer hospitalerne på. Otto, har du nogle overvejelser til det her? Ja, det har jeg. Jeg synes egentlig ikke, at det her lyder så underligt. Fordi hvis man ved, hvordan planøkonomiske systemer fungerer, ja, så er det tit den slags problemer, man ser. Ikke? Man ser, at der bliver superoptimeret, og at hvis incitamentstrukturen ikke er rigtig, jamen så
får man også den her slags problemer, og de bliver selvfølgelig endnu større, når man har et system, hvor det i princippet er gratis, så det vil sige, så skal man have en eller anden form for rationering. Og det får man så. Det vi har talt om tidligere, og det tror jeg også ville være den rigtige løsning her, det er at få skilt forsikringsdelen og produktionsdelen med. Og det vil sige, at det ikke er de samme, der beslutter sig for, hvem der skal betale og bestille, som dem, der producerer. Og det er jo helt klart det, der er problemet her, ikke? At det er, at det så bliver bestillerrollen rettet mod produktionsinteresserne i stedet for efterspørgselssiden, altså patientinteresserne. Så hvis vi havde et system, hvor vi havde helst, i mine øjne helst en privat, men den kan også være offentlig, sygeforsikring, som købte de her ydelser, og man så havde, og de så købte dem der, hvor de var billigst, og der var plads, jamen så ville man måske få nogle lidt sundere incitamenter end her, hvor det hele er blandet sammen i en pærevælling. Det er fuldstændig rigtigt. Man kan så sige, at der er nok et stykke vej hen til sådan et system fra et dansk system. Men jeg er fuldstændig enig i, at det ville være den optimale løsning. Hvis man skulle kigge på, hvad man kunne gøre på den korte bane, som marginal ændring af det system, vi har i dag, så kunne det jo eksempelvis være sådan noget med at sige, at i mindre grad skal den enkelte afdeling belastes, men man kunne jo også have brugt de her sundhedsklynger, skal også have sundhedsråd, som nu bliver konverteret til, på en anden måde, end man gør i dag. Det er jo en skøn sammenblanding stadigvæk af folk med produktionsansvar. Folk fra regionen og folk fra kommunen, der skal sidde i de her råd. Hvis det nu havde været folk uden produktionsinteresser, som bare skulle købe de sundhedsydelser, som var bedst for befolkningen i det lokale område, de var sat til at dække, så ville man jo komme stød i hvert fald videre i den retning. Så der er også muligheder for, uden at man skal lave en sådan grundlæggende omkalfatring af systemet fra det, vi kender i dag til forsikringsbedsystem, til at lave forbedringer, vil jeg mene. Yes. Har I andet til det her emne? Kommer nok tilbage til det. Jeg synes, vi snakker meget om det, det er med det system, vi har, så kan det ikke være anderledes. Det er rigtigt, og det bliver interessant at se, hvordan at sundhedsreformen ender, om det lykkes de borgerlige partier at få lavet nogle forbedringer af det udkast, der ligger på nuværende tidspunkt. Havde du noget, Mia? Nej, jeg synes også, vi har været godt rundt om det. Jeg håber, der er nogen, der lytter, og så fikser det. Så er vi videre. Det ville være rart. Men ellers vil vi gå videre til det næste emne. Og det er dig, Mia, der har sat differentieret pensionsalder på. Det er ikke vejen frem. Jeg havde altså lige glædet mig til at skulle på pension før alle andre. Men det har jeg ikke nogen udsigt til. Ja. Nej, jeg synes bare, at vi lige skulle prøve at dykke ned i, hvad tallene siger omkring det her differentieret pensionsalder. Og lad mig lige starte med at opsummere. Altså, vi har jo en overholdbarhed på 41 milliarder kroner. Det vil sige, at vi har over sunde finanser. Vi trækker flere skatter ud af borgerne, end vi har brug for os på lang sigt. Og det har jo startet en debat, som alle ved, hvor Mette Frederiksen kom i sit bud. Det var det her med en ændring af danskernes pensionsalder. Men ændring, hvordan, er uklart. Og det er jo vanligt uklart. Vi så det før valget med Arne Pension i 2019. Vi vidste ikke præcis, hvem det dækkede. Vi så det før med lønløftet til offentlig ansatte før valget i 2022. Uklart igen, hvem det var, der blev dækket. Og nu har vi jo det her for tredje gang, hvor at der er noget med en differentieret pensionsalder, måske, muligvis. Og så kan Carsten sidde og tænke, måske er det i liberale tænketanke, at hun er ude på at lette pensionsalderen, sådan, så vi kan komme, altså sådan, så vi også lige bliver lukket over og tænker, måske skulle vi stemme med socialdemokratisk, Carsten. Men jeg synes, det er ret vigtigt, at selvom vi nu er begyndt at tale krigsskat, og det på en eller anden måde har fået pensionsdebatten til at forstumme, fordi vi tænker, gud, det bliver dyrt, og så har vi virkelig råd til det der med pension, selvom der er nogle forskellige tidshorisonter i det, det skal vi ikke gå ind i, men jeg synes, det er vigtigt, at vi lige holder fast i at få snakket færdigt om det her med differentieret pensionsalder, så der vil jeg gerne lige tage det op, for det er jo sådan, at vi tror ikke rigtigt på, at hun vil fastfryse pensionsalderen. Hvis man gør det på 70 år, så koster det 85 milliarder kroner. Det er en overholdbarhed på 41, det vender sunde offentlige finanser til usunde. Ret præcis på decimalen af det økonomisk set italienske tilstand. Der er jo mange inde at sige, jamen hvorfor skal vi være det land i Europa, som har
den højeste pensionsalder. Det kan der heller ikke passe. Men hvis man ser på, hvor mange lande i Europa rent faktisk ikke har overholdt, altså har underskud på de offentlige finanser, så kan det måske være en del af forklaringen. Så mens hele Europa er på vej mod en højere pensionsalder, så er det lidt som om, at vi overvejer at gå den anden vej. Men jeg tror ikke, vi overvejer at gå afsted med en fastfrysning. Men man kan så diskutere, gør vi det med en differentieret pensionsalder? Og vi har jo opdateret pensionskommissionens beregninger, hvor at fordi siden da er der kommet Arnepension til seniorpension, nogle nye tal. Og det, det viser, det er, at hvis vi skulle differentiere pensionsalderen, og vi ser på en 40-årig, som pensionskommissionen anbefalede, jamen så ville dem, der skulle gå først på pension, være dem med langt udgående uddannelse, og dem, der skulle gå sidst på pension, er de ufaglærte. Og det er jo næppe, hvad Socialdemokratiet har som foretrukken model. Så er der en stor debat, der kører om, bør man trække førtidspensionister helt ud, eller skal vi se på en 60-årig i stedet for en 40-årig. Det vil så ændre regnestykket en smule, så vil det være dem, der går sidst på pension, det vil være sygeplejersker og pædagoger, altså dem med kortere og mellemlang videregående uddannelse. Jeg tror igen ikke, det er det, som de er ude efter i Socialdemokratiet. Så det, jeg bemærker lidt, det er også en glidning over imod noget andet. Måske imod, at de helt med nogle konkrete grupper har tænkt sig at gøre noget. Jeg hører på vandrørene, at der er nogle politikere, der er lettet over det. Det bliver billigere. Men er det smart? Jeg er ikke sikker på det. Altså at åbne op for en mulighed for, at man hele tiden kan gå og justere på den her pensionsalder, og det overordnede blik, når man kigger ud over tallet, det er altså, det er på decimalerne oftest, at forskellen er, der er sådan nogle gange er det nogle måneder, nogle gange er det også tid, men de er sådan en relativt stor lighed, når vi ser på, hvornår forskellige grupper går på pension. Og der må man så også tænke over, at i virkeligheden den mest præcise måde at tage højde for det her med pensionsalder. Det er virkelig at opgøre på uddannelsesgrupper. Jeg er ikke sikker, det er ret lige den store forskel, ligger i virkeligheden mellem mænd og kvinder. Der er 5,1 år forskel, fordi vi lever længere, også kvinder. Vi burde gå senere på pension, men det vil selvfølgelig være diskrimination, det kan vi ikke. Men altså, men også fordi, og nu bliver det lidt teknisk, men selve variationen i data er så kæmpestor. Så løfter man for de ufaglærte en lille smule, så rammer man faktisk rigtig mange med lang videregående uddannelse og laver en masse andre uretfærdigheder ind i systemet. Så ja, og det er jo før vi overhovedet begynder at tale om personlig ansvar. Altså f.eks. rygning og alkohol, det står på 60-70% af forskellen i levetid mellem uddannelsesgrupper. Så jeg er meget i tvivl om det her er fornuftigt, og jeg står lidt tilbage med den der gid, der var et system, hvor vi ligesom kunne i forhold til pensionsalder bare tage det håndholdt og lave lægefaglige vurderinger. Det er jo faktisk på flere af de her ordninger, det vi har i dag, altså en lægefaglig vurdering af, når man bør trække sig tilbage. Men det, jeg egentlig godt kunne tænke mig at vende med, eller høre jeres syn på, det var, hvor er Socialdemokratiet på vej hen i den her? Altså, hvad er det, der er ved at ske? Fordi hvis de bruger, altså pensionskommissionen, kan de ikke læne sig op af, fordi så er det jo det med langt udgående uddannelse, der skal længere på pension. Er det så, hvordan... Altså, vil de prøve at argumentere for det her med de førtidspensionisterne ikke skal være med, og så skal de måske løftes, eller skal de ind og lave noget helt mærkeligt håndholdt, som er den her gave, de vil give ud? Og nu også i lyset af krigsskatten, som selvfølgelig også bliver diskuteret, og mange andre ting, der også på dit område, Otto, grønne initiativer osv. Altså, hvor ser I den her pensionsdebat udvikle sig hen? Carsten, vil du starte? Jamen det vil jeg da gerne, og det er en forundring, som jeg i den grad deler, men jeg har nok ikke noget rigtig godt svar på det. Det med, hvor Socialdemokratiet egentlig er på vej hen. Jeg tror primært på vej mod næste valg, tror jeg, man kan sige. Og så bliver det jo interessant at se, hvordan, hvis de så bibeholder regeringsmagten, vil komme videre herfra med noget konkret politik, i stedet for mere sådan løse løfter, som alle folk kan se sig selv i et eller andet omfang, men ingen rigtig ved, hvad det drejer sig om. Og noget, som jeg i første omgang tænker, når du snakker om det her, nu var Otto inde på et privatbaseret sundhedssystem, og vi har jo i høj grad et privatbaseret pensionssystem i Danmark, og det skal vi nok være rigtig, rigtig glade for, fordi nu, når man sidder og hører dit oplæg her, Mia, så tænker jeg, det er svært at finde et område, måske der er mindre egnet til politisk styring, end lige præcis det her. For et, det er rigtig kompliceret. Du var selv inde på det der med, at kvinder reelt set burde gå senere på pension. Oprindeligt så havde det været sådan, så fik man ordnet det, sådan rent aktuarisk, men så fik mænd bare en højere pension udbetalt.
selvom de har sagt indbetaling, fordi de skulle have den i færre år. Men det var der så folkeligt oprør imod. Så det er et område, der er rigtig kompliceret. Det er rigtig svært at forstå for lægemænd og forklare. Og det er et område, hvor der er alle muligheder for at bemægtige sig eller berige sig på andres bekostning. Altså ved hjælp af omfordeling. Og der er ikke noget usikkerhed i det. Det er ikke, får jeg brug for en sundhedsydelse på lang sigt eller på kort sigt. Det er helt præcis, hvor meget indkomst får jeg på længere sigt. Så det er virkelig et område, der burde friholdes, ligesom velusikkerhedspolitik og alt muligt andet, fra tæt politisk styring. Jeg ved ikke, hvad tænker du også? Jamen, jeg tror ikke, de har overvejet særlig grundigt, hvor det her skal lande. Jeg tror, det primært er drevet af nogle spininteresser. Der er noget bagland, som eller nogen baglande, tror jeg fuldstændig rigtigt, Mia, der, som gerne vil begunstiges mere, og jo mere upræcis man er, jo mere kan man appellere til en hel masse på en gang, fordi de tror, det er lige præcis dem, det handler om. Og så må man jo også bare sige, at der er jo et stort behov for at få tænkt vores pensionssystem grundigt igennem. Heldigvis, så er der nogle ting, der går i den rigtige retning, som gør, at alt det her med pension vil blive et mindre og mindre problem, som tiden går, og det er, at den private opsparing, arbejdsmarkedspensionerne og de selvpensioneringsordninger, der findes, at de stille og roligt fylder de mere og mere. Altså man kigger på, hvordan de fylder i forhold til de offentlige pensioner, ja, så er det simpelthen mere og mere. Og de er jo indrettet efter, enten efter, hvad folk ønsker, eller hvad man har aftalt ved overenskomsterne osv., men så bliver det ikke længere et politisk spørgsmål. Der er så nogle problemer tilbage, og de er jo stadigvæk ikke løst. Og det er de såkaldte samspilsproblemer, nemlig hvad gør man med dem, der har relativt få pensioner? Og der gør vi i dag det, at der er ikke en folkepension. Der er mange forskellige folkepensioner, og den vokser jo mindre man har sparet op, og det gør, at der er for nogle grupper er der en kæmpe høj, det man kalder aftrapningsprocent, altså en slags marginalskat, ved at spare mere op til pension. Og det er der brug for at få håndteret meget mere grundlæggende. Det tror jeg vil komme på et eller andet tidspunkt. Og der er også nogle andre ting, men altså store ting på pensionsområdet, der er brug for at få håndteret. Der er spørgsmålet om, hvad med ældrepleje? Hvad med ældres boligforhold? Hvad med de, og det vil sige, det er måske det største problem her nu, jeg synes der er. Det er i virkeligheden, at man kan se, at der er rigtig mange pensionister, der dør med en stor boligformue. Altså pensionisternes boligformue, den falder simpelthen ikke fra den dag, de går på pension, til den dag, de dør. Og det hænger sammen med, at der er en masse reguleringer, som gør, at det er svært at bruge den der boligformue. Så jeg tror, at det her er nogle ting, der skal tænkes grundigt igennem, og det vil blive et stort politisk område i de kommende år. Der kommer det her med, at pludselig at ændre på pensionsalderen og differentiere den og så videre, som Socialdemokraterne har spillet ud med. Det er jo som en hund i en spil kegler. Men det kunne selvfølgelig være en anledning til at få kigget grundigt på det. Nu kan man se, de andre to partier i regeringen, de har jo spillet ud med at sige, jamen, eller ikke spillet ud, de har svaret med, at jamen, hvis det ene parti, Statsministerpartiet, gerne venter på pensions alderen, jamen, så må man sørge for at få kigget på området, få nedsat en kommission og så videre. Men måske var det klogest i virkeligheden at få det her tænkt endnu grundigere igennem, så det ikke bare bliver sådan en, skal vi sige, endnu en halv løsning, men altså virkelig få kigget på det her. Det der går til, men som jeg synes, det er vigtigt at understrege, vi er jo et heldigt sted, fordi vi har den her store overholdbarhed, og det skyldes i meget høj grad, at vi har fået den private pensionsopsparing. Vi er fra et helt andet sted, end de fleste lande er, som jo får voksende underskudsproblemer, og som bliver tvunget til at gå det her
til det her fra en helt anden vinkel. Men vi har altså også brug, vi har også brug for at gøre det. Jeps. Har du nogle bemærkninger, Mia? Nej, jeg er meget, meget enig. Jeg kan bare sige, at vi sidder jo og faktisk kigger lige øjeblikket på en alternativ model, fordi grundlæggende, så synes jeg også, det burde være et personligt valg. Altså man skal være med til selv at vurdere, hvornår det er, man har brug for at gå på pension, og et forhold mellem en selv og ens opsparing i virkeligheden. Selvfølgelig så vil det så kræve noget obligatorisk opsparing, så man i hvert fald får opsparet det, der er nødvendigt. Men jeg synes, der er, og jeg er fuldstændig enig med Otto, et kæmpe behov for at få kigget på området også, med et lidt større perspektiv også, inddrage de her boligformål. Så, yes. Jeps. Men så lad os bevæge os videre til næste emne. Og det er dig, Otto. Det er det. Du skal snakke lidt om vindenergi. Det skal jeg, og man kan sige, det er jo ikke som sådan et område, der er blevet glemt. Der har været meget fokus på det for nogle år siden. Der energikrisen rasede, der var der ingen grænser for, hvad politikerne, statsministeren og andre troede på, at man kunne få ud af vindenergien, og der blev holdt store topmøder over ved Vestkysten, hvor ikke alene hende, men også andre europæiske politikere kiggede ud over vandet og drømte sig til al energi, der kunne komme ud af Nordsøen. Så er det jo gået lidt den modsatte vej en periode. Man kan se noget masse grønne investeringer, der pludselig er blevet nødlidende. Den første af de politisk besluttede energiøer, den med Bornholm, den er til trods for, at man aftalte, at der ikke skulle statspenge i, så er der skudt et tocifret milliardbeløb i den. Energistyrelsen mener, at der skal endnu flere penge i den, hvis den skal gennemføres. Regeringen har udskudt den anden energiø i Nordsøen. Så det har vi også snakket om tidligere, så det er ikke bestemt ikke underbelyst. Men det, der er det gode spørgsmål, det er, hvad kan man gøre ved det? Og hvordan sikrer vi, at der ikke kommer en massiv udbygning med vindenergi i Danmark, som jo primært handler om at forsyne ikke Danmark, men tysk industri, andre centraleuropæiske lande med energi. Fordi der er jo lagt op til, at vi skal producere meget mere, end det vi selv forbruger. Vi er selv på vej til at have og være dækket ind med vedvarende energi. Så det handler om andre lande, men hvordan sikrer man, at de danske skatteydere ikke kommer til at skulle finansiere en masse subsidier til energi, der bliver eksporteret. Og det, vi har kommet med en analyse i den forgangne uge, og den, som prøver at håndtere det, og nu kan vi jo linke til den, så hvis man er interesseret i detaljerne, så kan man gå ind og se den der, men hovedideen er at sige, at målsætningen, det bør være, at vi samfundsøkonomisk får mest muligt ud af Nordsøen og de andre havområder, der er, hvor der kan produceres vind. Hvordan får man mest samfundsøkonomisk ud af det? Jamen, det gør man i virkeligheden ved at maksimere det virksomhedsøkonomiske overskud inden en eventuel betaling til staten. Men det er i virkeligheden, der er et sammenfald der. Så det vil sige, at staten behøver sådan set ikke gøre andet, end at sørge for at auktionere de her områder bort, hvor man kan opstille vindenergi. Hvordan skal man beslutte sig for, hvilke områder, der skal auktioneres bort? Det bør man gøre i den takt, der er efterspørgsel efter det. Det bør ikke være sådan, som det er i dag, hvor det politikerne sætter sig ned og siger, at der skal bygges i det område, og det skal være bygges på den og den måde, det skal være en energiø i stedet for en traditionel vindmøllepark osv. Men simpelthen sige, at myndighederne bør udbyde områder i den takt, der er interesse for det. Og det kan man godt, fordi det er faktisk sådan, at man har gjort det i Nordsøen hidtil, når det handler om olie- og gasproduktion. Så det er en model, vi egentlig vi kender.
staten kan godt tage en betaling for, at og det har der jo været stor interesse for, måske endda en vis griskhed, en overgang, da man troede, der var et kæmpe overskud, for at forbundet med de her knappe havarealer, der kan staten godt optage en betaling. I dag, der er det sådan, der er staten medejer. Det vil sige, at hvis det går godt, så får staten en del af overskuddet, men hvis det går dårligt, så hænger man altså også på underskuddet. Men staten kan i princippet få hele gevinsten, altså det vi kalder for det overnormale afkast. Og det er her, der taler om grundrenten, hvis man sender det i udbud og afholder en auktion. Og det fungerer ligesom egentlig det fungerer i landbruget, ikke? Altså hvis du, Carsten, ejer et stykke landbrugsjord, jamen så sender du det ud i forpakning, og forpagterne, de vil konkurrere med hinanden om at betale forpakningsafgift indtil deres, skal vi sige, ekstraordinære overskud er væk, ikke? Og det vil sige den såkaldte jordrente. Det, der er af gevinst ud over det, der skal forrente den løbende kapital, jamen den tilfalder ejeren. Og det er virkelig det samme, der sker, hvis man auktionerer områderne bort. Det, man så får, jamen, det er den forventede grundrente. Det er det, parterne er villige til at betale. Så kan det jo komme til at gå meget anderledes. Det er ligesom, hvis jeg forpagter din jord, og det viser sig at blive et kanon godt år for korn, ja, så løber jeg med gevinsten. Det kan også være, at det bliver forfærdeligt vejr, og så videre, så er der tab. Så det tab, det hænger jeg så på. Men det betyder i virkeligheden bare, at du er beskyttet imod risikoen. Så der i virkeligheden ligger også en forsikring i det her, og det er en rigtig, rigtig god idé, at skatteyderne ikke hænger på risikoen. Ikke fordi vi ikke har offentlige finanser, der kan bære det, men fordi hvis man kan skjule noget risiko i sådan et system, ja, så vil det typisk være sådan noget, skatteyderne ender med at komme til at hænge på. Ikke? Det er det, der er sket på energiøen der i Bornholm i virkeligheden. Ikke? Der lå noget skjult risiko, og pludselig så manglede der penge, og ja, så var det skatteyderne, der kom til at hænge på det. Så det er faktisk en god idé. Så det handler primært om at få det her i udbud, og i den takt markedet gerne vil udbygge det, så får vi mest ud af det, både samfundsøkonomisk og i virkeligheden også fra statskassens side. Så er der et spørgsmål om netværk og infrastruktur osv., og der kan være et argument for, at man skal regulere den prissætning, der bliver taget. Men der er et godt argument for, at dem, der opfører infrastrukturen og ejer infrastrukturen, ikke er de samme som dem, der regulerer. Ellers så får man et problem, som det, vi startede med at snakke om, nemlig at man får sammenblandet producent og regulatorinteresser, ikke? Og så bliver man ikke nødvendig, altså så bliver patienterne lidt dårligere stillet, hvis det er det offentlige sygehusvæsen, og hvis det offentlige ejer noget infrastruktur, ja, så er der altså også en risiko for, at man bruger det til at klemme nogle penge ud af forbrugerne og de private producenter. Så der er en god grund til at skille de to ting ad. Det er sådan i korthed det vi foreslår som løsning på det her, altså at man i virkeligheden får afpolitiseret det her område så meget som muligt, og der er jo kæmpe store risici i den her sektor, at man får nogen ind til at håndtere den, som selv hænger på risikoen, og som har som nogle private interesser, som skiller til, hvad er beslutningerne kloge, kan de holde til at gennemføre nogle projekter, når de begynder at løbe i underskud. Og der ser man jo, og det er det, vi ser i øjeblikket, at private virksomheder er meget mere følsomme over for at stoppe dårlige investeringer, end offentlige er, at de får lov til at køre videre, fordi staten har en meget stor tegnbog og stille til rådighed med, og det er altid fristende for en politiker at skubbe det til sine problemer til sine efterfølgere. Så det er vores bud på, hvordan man kan håndtere det, så det faktisk bliver et. Altså, vi kan begynde at få det, med alle snakker om vindeventyret. Indtil videre har vi
pumpet rigtig mange subsidier i vindenergi, men der er faktisk mulighed for, at vi kan få et godt overskud, men det kræver, at man har det rigtige system. Hvordan ser I på det? Jamen, hvis jeg skal starte, så synes jeg, det er et sindssygt interessant emne, og lidt med den vinkel, som jeg tror, jeg har på samtlige emner i dag, fordi vi taler jo nogle gange om, at politik det er kortsigtet, fordi man ikke tænker meget længere frem end til næste valg. Det er også kortsigtet på den måde, at det er det, der sker lige her nu, der i høj grad er afgørende for politiske beslutninger, der også har meget langsigtede konsekvenser. Altså, jeg kan huske en gang mange år siden, da jeg arbejdede med at forhandle økonomi på Justitsministeriets område, hvor økonomiske forhandlinger om kriminalforsorgens økonomi de næste 5 år eller noget i den stil. Og så var der en stor strømafbrydelse i København. Og så pludselig kom de der forhandlinger til at holde en område, hvor kan man drive fængsler i mørke? kan man godt. Men det er lidt det samme her. Nu havde vi en helt ekstraordinær situation, hvor energipriserne steg meget, gasprisen steg meget, og lige pludselig kom der alle mulige projekter på banen, og i øvrigt også med nogle rentabilitetsberegninger, der siger, i det her vil jeg så fortsætte i al evighed. Hvis man sådan tager et andet eksempel, som vi faktisk lige har set i lokalpressen her på Vestjylland, så har Odsherred Kommune haft et stort fjernvarmeprojekt, som er kørt temmelig meget i hegnet, også ud fra nogle forudsætninger om, at gasprisen ville blive ved med at være enormt højt, og der var masser af mennesker, der ville tilslutte sig det her fjernvarme til en meget høj pris, hvor man jo så også på fjernvarme har det her hvile i sig selv med, man kan bare udskrive prisen til kunderne. Men nu er gasprisen faldet, så de her mennesker vil jo ikke af med deres gasfyr til en meget, meget høj pris. Men det var meget vigtigt at komme i gang, også det, som vi har talt om tidligere, med at der er sådan en handlingsbias hos politikere. Det er også vigtigt, når det så er et problem, så skal man handle nu. Ikke? Hvis det regner meget, så skal vi ikke tænke over, så skal der sættes ind mod regn, eller et eller andet. Og det skal være her nu, uden at have sådan lidt mere langsigtet perspektiv, at det her er noget, der fortsætter, hvor tit kommer det til at ske, og så videre, og så videre. Så det er endnu et fremragende eksempel på alle de tidsudfordringer, der er i politik. Hvad tænker du, Mia? Jamen, jeg synes, det er sådan et meget klassisk eksempel på forskellen på det her med politikfejl og markedsfejl. Altså, jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der sidder derude og tænker, at det her område er så vigtigt, så det må politikerne hellere tage sig af. Og jeg synes, Otto så fint viser, at det kunne være bedre med en markedsgørelse. Altså, og underliggende for Ottos argument, der tænker jeg, at han har et argument om, at der findes ikke markedsfejl, der gør, at det her ikke håndteres bedst på markedet. Tværtimod findes der alvorlige politikfejl, som kan gøre den her vindenergi meget dyrere for skatteyderne end ellers. Og jeg kommer tit til at tænke på, også fordi nogle gange, når man taler inden for en diskurs, så bliver det så populært, så går man måske med til projekter, som man ikke burde gå med til, og sådan noget. Det bliver, folk kan blive grebet af en stemning, og jeg synes egentlig, det er meget snusfornuft. Hvis du er enig i, at det du siger, Otto, altså det her med, lad os, der er ikke de markedsfejl, der gør, at det ikke er bedst at markedsgøre, også i det her område, selvom klima er vigtigt, men det kan markedet også godt gennemskue, og de kan håndtere, risici, og hvornår de skal gå ind i et projekt eller ej, bedre end politikere kan, der ikke er eksperter i området. Helt sikkert. Jeg synes, det er vigtigt at understrege det her med, at det handler jo meget om incitamenter, og hvad er det fornuftige for aktører at fokusere på. Det er jo ikke sådan, at beslutningstagerne i den offentlige sektor er dummere end i den private sektor. Det er heller ikke sådan, at lærerne i den private sektor er dygtigere end i den offentlige sektor, som du var inde på, Carsten, så er det ofte de samme læger, der står og opererer. Det handler bare om, at incitamenterne er forskellige, og det er det, der er afgørende. Så det handler om at få skabt de sundeste incitamenter. Det er klart, at altså, der er også incitamenter i den private sektor til at lave, til at træffe dårlige beslutninger, hvis de kan få det. Altså, hvis de kan få staten til at finansiere deres tab, jamen så bliver der truffet masser af dårlige beslutninger. Og det er der jo kæmpe stor risiko for, netop i energisektoren, ikke? At man kommer til, og man går til staten og politikerne, og får dem til at hjælpe sig med at tjene penge på en uhensigtsmæssig måde. Så det handler meget om, at altså, markedet er jo ikke
betyder, at dem, der er på markedet, bare har frihænder til at gøre, hvad de vil, uden konsekvenser. Det er jo i virkeligheden, at der er en hård disciplin på markedet, derfor vi har brug for det. Så det handler ikke om, at de private er dygtige. Så hvad vil du sige også til dem, der siger, det her område, det er simpelthen for vigtigt til at overlade det til markedet? Jeg vil sige det omvendt, ikke? Det er måske for vigtigt til at overlade til staten, fordi incitamenterne er så dårlige. Der har vi brug for at der er en privat sektor, ikke? Der var måske mere oplagt at staten producerede legetøj. Det sker der måske ikke alverden ved at det ikke sker helt så effektivt, men det sker jo meget effektivt i den private sektor. Og det hænger selvfølgelig sammen med, at der er nogle incitamenter. Der er nogle, altså, det skal vi så også huske at sige, at der er nogle steder, hvor der kan være behov for at regulere. Altså, og hvis vi har tale om sådan noget infrastruktur, hvor altså rør og ledning og den slags ting, jamen, der kan være det, som man kalder problemer, som det man kalder for naturlig monopol. Og der kan godt være et behov for, at der bliver reguleret. Så det bør der, og det foreslår vi så også, at man gør i det omfang, det er nødvendigt. Men hvis man skal regulere, så er det altså også vigtigt, at man kun har den opgave, at man ikke samtidig har en økonomisk interesse, fordi så begynder tingene at blive blandet sammen på en uheldig måde. Yep. Jamen, var det om vind for den her omgang? Jeg tror, vi kommer tilbage til det en hel del gange igen, ikke? Men vi har det været forbi i dag, synes jeg, man kan sige. Det tænker jeg. Det og tænker ellers jeg. Kan man jo se på vores hjemmeside, hvad det er, vi mere detaljeret foreslår. Jeps. Men så lad os gå bag, eller gå videre til højdepunktet i den her uge, eller i alle udgaver af Bag om Nyhederne. Og det er naturligvis skæver, der er lyspunkt. Og som sædvanligt, så starter vi med skæver den, som vi jo altid gør for at ende ugen på on a happy note. Og i forhold til det første forslag til skæver, der kommer jeg sådan til at tænke på vores tidligere cheføkonom, der jo svært ikke er her mere, Mads Lundby Hansen, der altid sagde, i Zebos er vi lige glade med, om musen eller om katten den er rød eller blå, bare den fanger mus. For den første indstilling, det er lederen af Liberale Alliance, Alex Vanopslagh. Hvem har indstillet ham? Det er jeg. Og hvorfor også? Det har jeg, fordi han har været, og det kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt mere og mere om, han har været ude i et interview i denne uge, og krævet, at der bliver strammet voldsomt op på kriterierne for at tildele statsborgerskab. Og det han foreslår, det er det han selv kalder for sindelagskontrol, altså det vil sige, at ikke alene i dag, så skal man jo, hvis man skal blive indstillet til at få statsborgerskab, så må man ikke begået kriminalitet, og der er en kontrol med, at man billiger terror og sådan nogle ting. Men her, der er det meget mere diffust. Der er det noget med, at man skal tjekkes af myndighederne. Det er så ikke uklart, hvad det er for en myndighed, man peger selv på, det kunne være PET, man skulle tjekke på, om man har de rigtige holdninger til grundloven og til homoseksualitet og det, han kalder for danske værdier. Jeg synes, det er, altså, man kan sagtens diskutere, altså, det her med, hvor nemt og hvor svært skal det være at få statsborgerskab. Men det at opstille sådan nogle løse, diffuse kriterier, som virkelig handler om sindelag, er en meget farlig vej at gå. Og der var jo, altså, og det lidt pussy er, at han jo gerne vil have, at folk de skal altså bakke op om grundloven. Det bliver kraftigere, altså en større betingelse end det krav, der er for at blive folketingsmedlem eller ledende embedsmænd, så skal man, jeg har selv prøvet et par gange at skrive under på, at jeg vil overholde grundloven, fordi jeg har været embedsmand, hvis man jo
en folketingsmedlem, skal man også skrive under på, at man vil, at man vil overholde grundloven. Men, og det skal man jo, fordi grundloven beskytter jo borgerne, og så, hvis man pludselig bliver en myndighed, så skal man respektere den beskyttelse, der er af borgerne. Men her der taler om, at man ligefrem skal gå ind for den. Hvad betyder det? Justitsministeren siger, at det her forslag strider imod grundloven. Så man kan sige, det er jo lige ved, at man kan stille spørgsmålstegn ved, om folk, der går ind for det her forslag, vil kunne blive danske statsborgere, hvis forslaget bliver gennemført. Så jeg synes, det er en alvorlig skævert, og mere generelt, i takt med, at kunstig intelligens vinder frem, så er der en stigende risiko for, at man begynder at bruge det til at betragte borgere som risikofaktorer, altså noget, vi kan risikovurdere, snarere end nogen, der er rettighedsbærer og har rettigheder, inden de begynder. Altså, så længe man ikke har gjort noget forkert, så er man beskyttet sine rettigheder. Man har ikke nødvendigvis krav, det har han jo ret i, man har ikke krav på at blive dansk statsborger, men man har krav på en objektiv, klar proces. Hvis det endelig skulle være, ved ikke, hvad I siger til, så synes jeg, at så skulle, det er jo Folketinget, der tildeler statsborgerskab til andre statsborgere, jamen så bør de da kalde dem ind, og så snakke med dem. Så lovgiverne bliver betrykket i, om de synes, de er værdige eller ej, men at lægge det ud til en myndighed og afgøre, men har de rette sindelag, er de danske nok i deres værdier, det synes jeg er en helt skæv vej at gå. Hvad tænker du, Mia? Har du nogle bemærkninger til den her, inden vi går videre til næste skævert? Jamen, jeg kommer til at tænke på efterkrigstiden i Danmark. Det var også en mærkelig antidemokratisk tid. Viggo Kampmann, han ønskede et opgør med den neutrale tjenestemand. Han mente, at man skulle lave principper, der kunne udrydde tjenestemænd med et forkert sindelag, altså igen en afret sindelagskontrol. Det var også en tid, hvor man talte om at forbyde partier. Der var den der Højgaard-kreds, hvor at blandt andet A.P. Møller gik til kongen for at få rigsdagens politikere afsat, så man kunne danne en ny regering af politisk frie mænd. Og grunden til, at det minder mig om det, det er jo det her med, at i usikre tider ser vi det igen og igen, at vi reagerer med grundlovsstridige initiativer. Altså jeg går ud fra, Otto, at det der var snak om her, den personlige frihed i grundloven, som, eller hvad tror du det er for den frihed, som justitsministeren er ude på at reagere på der? Men i hvert fald, Hal Koch dengang sagde reaktion på alt det her, at befolkningen vil stå bag et hvert grundlovsbrud, som samarbejdende politikere vil gå med til. Det var hans holdning fra den tid. Og jeg synes, der er altså, jeg synes, det er et meget uheldigt forslag, og jeg synes, der er uheldige paralleller. For grundlæggende, så må vi have et land, hvor folk må mene, hvad de vil. De skal selvfølgelig ikke handle på, hvad de vil, og der er grænser for alvorlige grænser for, hvad man må gøre. Men vi skal ikke indføre nogen form for sindelagskontrol i vores land. Nej, jeg synes også, det er et rædselsfuldt forslag, og hvis jeg lige bare lige skal supplere, fordi jeg synes, det fortjener en vis behandling med det her, så er det jo også bare i praksis helt fuldstændigt umuligt forslag. Altså det her med sindelagskontrol. For det første må det være relativt nemt at fake sindelag. Altså at sige, at man går ind for noget, men reelt set ikke går ind for i handling efterfølgende. Ved sådan en kontrol. Og i dag, altså, der er jo kontrol af folk, der bliver statsborgere, men ikke deres sindelag. Og derudover, så vil jeg sige, at noget, der gengæld bekymrer mig, som jeg nævnte før, har jeg jo haft en forsid på justitsministeriets område, og vi har i Danmark et politikorps, som reelt set, der er selvfølgelig plads til forbedringer, men reelt set er meget velfungerende, meget dygtige og meget vældig af befolkningen. Og en af årsagerne til det er blandt andet, at de er meget veluddannede, og blandt andet, at de i modsætning til mange andre steder i verden lærer rigtig meget jura og rigtig meget strafferet på deres uddannelse, sådan at de rent faktisk baserer deres ageren og optræden på baggrund af regler.
Og det her, det vil jo være en ren vurderingssag. Og det vil ikke kunne skabe mistillid til, til politiet, at de skal sidde her og vurdere, hvad er det så, der er lagt til grund, osv. osv. Og jeg bryder mig heller ikke om tanken om at lade politikere gøre det. Altså det kan også meget hurtigt ende i noget meget trist. Altså, så er der jo også noget spørgsmål. Altså, hvad hvis man går ind på en grundlovsændring? Hvad hvis man vil have ændret affølgen? Er man så imod grundloven? Eller hvad er det? Er det kun dele af grundloven, man skal være for eller imod? Og så, altså, endelig til sidst, altså, der er jo simpelthen politiske bevægelser i Danmark, der gerne vil afskaffe meget af det, der er i grundloven. Altså, skal det være forbudt at være kommunist? Altså, kongen er også nævnt alt for mange gange i grundloven i forhold til, hvad vi overhovedet agerer ud fra i dag, så burde det opdateres, den grundlov, det er der ingen tvivl om. Der er masser af regler. Præcis, og man så ikke ærlig til at være dansker, eller altså det er virkelig et dårligt forslag. Nå, men det tænker jeg også, vi har fået sat streg under nu. Men vi har endnu et forslag til skæver, og det er Ulrik Vestergaard. Og hvem har indstillet Ulrik? Jamen, det er jeg også. Det er du så, også. Du har virkelig været ude og øve den her uge, så det er godt. Det er godt. Jeg har for en gang skyld været lidt flittig. Ja, det har jeg. Ulrik Vestergaard er jo en glimrende økonom. Han er vicegeneralsekretær for OECD. Han har været ude i et interview i Børsen i den forgangne uge og tale om, at der er vækstproblemer i Europa. Det har han jo ret i. Det kan godt være, at der skal investeres noget mere. Det har han muligvis ret i. For at øge væksten. Men det bruger han så som begrundelse for, at man skal øge EU's budget. Og det har han i hvert fald ikke ret i. Hvis der skal investeres noget mere, så er det nok først og fremmest investeringer i den private sektor. Det fordi rammebetingelserne bør være bedre. Man får ikke større vækst. Man får ikke i hvert fald hensigtsmæssig vækst af bare og foretage flere offentlige investeringer, og at de skal foretages i via EU's budget, er der meget lille grund til. Det har vi også været inde for før. Så jeg synes, det er en klar skævert, at begynde at snakke om EU's budget i forbindelse med vækst- og produktivitetsproblemerne i Europa. Så, du har også snakket en del om produktivitet, Mia. Hvordan ser du på det? Ja, det er jeg da fuldstændig enig i. Det er jo sådan, at vores produktivitetsvækst har været i voldsomt fald fra 70'erne, hvor det lå på 3,6% til 80'erne og 90'erne på 2%, hvor i dag ligger nede på 0,7%. Skal vi løfte det, så kunne man jo på nationalt niveau investere nogle skattelettelser. Det er for Danmark, men vi har problemet i hele Europa. Man kunne også se på alle de regler, der kom fra EU, og hvis man brugte nogle penge på at få ryddet ud i regler, nedsat det som projekt, så kunne jeg også godt være med på, at det kostede noget. Men altså grundlæggende, så er det helt andre værktøjer, der skal til, end at øge budgettet. Og det bekymrer mig grundlæggende, fordi så tænker jeg bare, at det er flere regler, og det rammer produktiviteten mere, og rammer væksten i sidste ende. Så ja, fuldstændig enig. Ja. Det er to gode kandidater. Altså, jeg tror, jeg vil lægge ud med at sige, at jeg er nok mest på vandopslag. Jeg ved ikke, hvad I andre siger til det. Hvad med dig også? Nu er det jo mig, der er kommet af forslagene, så det er jo egentlig jer, der skal afgøre det, men det kan jeg godt følge. Det kan jeg godt følge. Hvad siger du, Mia? Jamen, jeg er grundlæggende bange for sindelagskontrol, så den er jeg også med på. Også fordi, en ting er, at man så begynder stille og roligt at sige, hvad er dit sindelag, og har du faked det, men hvad hvis man begynder at blive pålagt sindelag? Altså, jeg synes, det er meget, meget skræmmende. Så den er jeg helt med på. Godt, men det er så hermed vedtaget af Alex Vanderflok, er ugens kæmpe store skævert. Det må man sige. Og så er det ugens lyspunkt. Der er også to kandidater, og den første er Philip Schröder. Er det også dig, Joshua, eller? Det er det. Ja. Det er mig, der har været flittig i den her uge, og der er Philip Schröder, han er professor i nationaløkonomi ved Aarhus Universitet. Også en dygtig økonom. Ja. Og han har givet et interview, hvor han siger noget, som jeg synes er meget rigtigt, nemlig at til Jyllandsposten, at vi skal ikke være kede af, at der kommer konkurrence fra Kina. Det er tværtimod en fordel.
at europæiske virksomheder, det drejer sig om, de bliver udsat for konkurrence, og hvis de ikke kan klare sig i konkurrence, altså nu er det ikke sådan, at alle virksomheder taber i konkurrencen, sådan tænker man det en gang imellem, at der er forskel på, om en enkelt virksomhed ikke kan klare sig. I forhold til, at et helt land bare skal lave noget andet, hvis deres virksomheder ikke kan klare sig på et bestemt område. Men det er godt for os, og det er godt, at der kommer billige kinesiske varer på markedet. Det skal vi kun være glade for. Egentlig så siger han jo ikke noget, der er på nogen måde overraskende. Jeg håber da, at alle professorer i nationaløkonomi, de lærer deres studerende det samme, men han siger det med stor klarhed, og desværre i de her tider er det noget, der er brug for at blive sagt. Nogle gange er det også vigtigt at gå ud og sige noget, som for en selv måske og mange andre er indlysende. Hvis vi skal tage et reguleringseksempel, så mange af de her ting omkring at adskille forsyningsapparatet fra produktionsapparatet, også i forsyningssektoren, står stort set på side 1 i lærebøger om regulering og liberalisering, men det trænger bare ikke særlig meget igennem i politik, og derfor er det vigtigt, at der er fagfolk, der går ud og siger det. Så det, jeg synes, det er en rigtig god kandidat. Jeg ved, hvor du er enig, Mia, eller har du nogle bemærkninger til Philip som kandidat? Nej, jeg er meget enig, og jeg er også, nu skal vi jo vurdere ud fra den enkelte sag, men glad for, at han flere gange, mange gange, har meldt sig i debatten med fornuftige holdninger, synes jeg, så der også er den årsag, så er jeg glad for ham som kandidat. Han var faktisk med i den såkaldte produktivitetskommission i sin tid, som havde Peter Birk Sørensen som formand, og jeg ved faktisk, at han pressede på for, at de skulle kigge på produktiviteten i den offentlige sektor, som måske er der, hvor der den største udfordring er. Det er jo så ikke ugens lyspunkt, men det understreger, at han er en velfortjent kandidat, også på sine tidligere meritter. Det er. Og så har vi den sidste kandidat, Henrik Højgaard Sejerkilde, og det er vel også dig, Otto, eller? Jeg har ren bord i dag, så ja, men og tak til jer andre for at sørge for, at mine kandidater vinder. Stort i den her uge. Jeg har tidligere været inde på, at der er sket det bedelige skifte, synes jeg, på Jyllandsposten, at de er begyndt at signere deres ledere. De har en lederskribent, som hedder Henrik Højgaard Sejerkilde, som i dag skriver en leder om, at i virkeligheden handler den om, at hvis Trump vinder, så falder det i, og der er valg her, så skal vi måske også lige runde. Det er måske det eneste program i æteren, der ikke beskæftiger sig med amerikanske valg ellers. Og måske det eneste, der ikke udelukkende beskæftiger sig med det. Men der er jo af gode grunde meget fokus, synes jeg, i medierne på, hvor skrækkelig en kandidat Trump er. Store dele af hans politik er meget ringe med hans økonomiske politik, vil også komme til at gå ud over os. Og så er det på den måde, at Trump har jo, altså med det han har begået, altså det at gå ud en siddende præsident, der forsøger at undsige udfaldet af et præsidentvalg og nægter at gå af, som han jo vitterlig gjorde. Det betyder, at jeg synes, at jeg på ingen måde nu kan jeg jo ikke stemme til valget, men jeg vil ikke kunne stemme på Trump alene af den grund. Det synes jeg er meget, meget alvorligt. Det er jo rejselsfuldt, at der er udsigt til, at han kan komme tilbage som amerikansk præsident. Det er jo sådan, det tegner lige i øjeblikket, at det har en pæn sandsynlighed for. Men det hænger jo i høj grad, altså det amerikanske valg bliver i høj grad et fravalgsvalg, og det gør det, altså mange, der stemmer på Trump, fordi demokraterne har håndteret det så dårligt. Og altså den økonomiske politik under
under Biden har været dårlig, den politik. Harris går tilbage på blandt andet med priskontrol. Er helt forfærdeligt. Hun deler med Trump det, at der er ingen af dem, der har fokus på de enorme problemer, man er med, med statsgæld i USA. De lader det bare køre, som om der var, som om der var krig, og det er fredstid, at man lader underfinansiere de offentlige finanser så voldsomt. Og så har, skal vi sige, de der angreb på institutionerne, som Trump har gennemført, dem har vi jo altså også set på fra demokraternes side. Senevægskontrol på universiteter, ikke noget politisk som sådan, men der er jo en skal vi sige meget hadsk stemning på mange universiteter, som går forud for at Trump valget, altså wokeism har splittet det amerikanske samfund ad. Der har jo været altså angreb på Trump for ting han ikke har gjort, altså forsøger altså at påstå at han var illegitim valg, at det var Putin der stod bag, og det kun var fordi der blev manipuleret med sociale medier og så videre. Så jeg synes det er et grimt, jeg vil nærmest sige ulækkert sted det amerikansk politik befinder sig, har befundet sig en del år, og det har demokraterne altså også et meget stort medansvar for. Og det har manglet i den, synes jeg, i den danske mediedækning. Det er rigtigt, at Henrik Højgaard sejrer kilder og peger på det i lederen, så det synes jeg var et lyspunkt i medierne. Det var det i den grad også. Og det er to rigtig, rigtig gode kandidater. Så det bliver svært. Og det er vel sådan set i et eller andet omfang op til os to, Mia. Hvad tænker du? Ja. Hvem, har du en favorit? Min favorit er, kan vi godt afsløre med det samme, Philip Schröder. Jeg synes, det er en vigtig tid for os at have en snak om, hvordan vi er, ikke bare i Danmark, men også i Europa, og hvordan vi forholder os til det pres, der er, både fra USA og Kina, fra den sags skyld. Fordi vi hurtigt kan ende i snakke om protektionisme og alt muligt andet. Så selvom jeg synes, at det er rigtig godt, jeg er på ingen måde Trump, fan. Jeg synes, der er en lang, lang række årsager til, at jeg aldrig ville stemme på ham. Men jeg synes, det er godt med en nuanceret debat om det, og det synes jeg også er super kærkomt, fordi man skal jo aldrig falde ned i de her fordomme. Man bliver nødt til at blive ved med at observere og tænke. Men i den her sammenligning, der hælder jeg simpelthen til Philip Schröder. Hvor ligger du, Carsten? Ja, jeg synes, det er svært. Jeg kan i den grad godt støtte op om Philip. Jeg synes til også det her med amerikanske valgdækning er forfærdeligt. Det er klart, der fokuseres meget på de her angreb på de demokratiske institutioner og alt muligt andet, men det kunne være rart med en nærmere dækning af, hvilken øvrig politik har de så, og hvordan er det amerikanske samfund endt her? Altså, hvordan er det politiske system endt her med at blive så dysfunktionelt, som det reelt set er? Det synes jeg, man bruger alt for lidt tid på, fordi det er en sindssygt vigtig problemstilling. Har du selv nogle favoritter også? Ja, hvad hvis du tager den anden, Carsten, og så får Otto lov til at tage sin favorit? Ja, det var en lidt usædvanlig måde at gøre det på. Ja. Altså, jeg synes faktisk, de begge to er stærke kandidater, også er, hvad jeg foreslået. Så ja. Skulle vi... Altså, hvis jeg skulle vælge, så ville jeg måske prøve at tage alligevel tage Henrik Højgaard Sejerskilde, fordi det er meget aktuelt med det amerikanske valg her, og jeg er helt sikker på, at vi har ikke givet ham lyspunktet før. Det kunne jeg egentlig godt have en mistanke om, at vi har givet Philip lyspunktet. Det er jeg ikke sikker, men han har i hvert fald gjort sig fortjent til tidligere, og det gør han så nok også i fremtiden. Så, ja. så han har det rette sindelag, men, men og det skal nok skinne igennem, ja. Senere hen også.
Men så tænker jeg, at vi tager den beslutning, at det i denne uge bliver Henrik Højgaard Sejerkilde, der får ugens lyspunkt for sin leder, og så er jeg helt sikker på, at jeg tror faktisk også, fordi jeg har fået den tidligere, men ellers så vil han helt sikkert komme igen som stærk kandidat med de ting, han siger og gør. Så tillykke med det, Henrik Højgaard Sejerkilde, du er ugens lyspunkt, og ellers vil jeg sige tak til min to medværter her for endnu en gang, og har haft en fantastisk interessant diskussion af spændende emner. Og så vil jeg bare sige god weekend.